Ja. Er du klar? Så går vi. Det var godt. Ja. Det var godt. Ja. Det kræver ikke så meget af dem andet, men det er sådan set lidt med at trække i snoren og blive cirka heroppe i siden. Det er ikke det, jeg kalder plads. Det er sådan set bare, man kan kalde det gå pænt i snoren. Hvor skal du hen af? Ja, hvor skal du hen af? Ja, god idé. Wow. Det var godt. Hun hellere ville løbe over på græsset. Men det kan man ikke lige nu, vel? Ja.